Magnussen, der ligger og kæmper med Dennis Lind. Femteplads har vi Mikkel Mark Jensen, der har placeret John Jensen. Faktisk rigtig fint. Og lad os så se vinderen af første afdeling af Auto G Danish Thundersport Championship fra Fugamuni Racing fra Roskilde, Jan Ellegaard Magnussen. De består han. Jan Magnussen vinder foran Kasper Ellegaard og med Christian Poulsen på en tredjeplads. Ja, velkommen så til Jyllandsringen. Vi har et fantastisk vejr. Det er næsten 30 grader, og solen skinner for en skyfri. Vi har haft nogle udfordringer i går, da motor nummer 4 satte sig her i sæsonen. Vi havde en knækket krumtap, som ingen kunne forudse. Men vi fik hævet en ny motor ud af Peter Elgaards bil, satte den over i Mikkel Macks bil, og på 3 timer og 1 kvarter havde Mikkel Mack ud at køre igen, og han nåede faktisk ud at få de sidste 10 minutter af tidstræningen, og vi blev 6'er i Superpole, så trods ingen træning, trods ingen opbakning andet end, at vi har knoklet både fra Mantorp og her på Jyllandsringen, så lykkedes det at så komme i de 2 finaler, så vi startede 1'er og 6'er, og det gjorde vi jo, fordi at Jan Magnussen banen tog sin 7. sejr af 7 mulige i år. Det er faktisk den 8. Vi er lige kommet tilbage fra løbet, som I kan se bagved mig, er de i gang med at lave setup på bilerne. Klokken er cirka 3, og min team skal vi ud til det sidste og afgørende løb her i ITC. Vi fører lige nu med Jan Magnussen i front. Mikkel Mack blev 5'er, det vil sige, at han vandt en placering, og vi kunne se gode takter fra ham. Man skal huske, at han dårligt havde nået at få sin træning her om lørdagen, så derfor er det, han har præsteret, fantastisk. Og med de tider, han satte under løbet, jamen, så er alt tyder på, at han også skal køre sig op til en tredjeplads. Så vi håber på, at vi har 2 mand på podiet. Kim Rødkær, der er vores nye kører, og som har købt sig ind i forhold til, at vi hjælper ham med at sætte sin bil i stand. Kom ind på en flot 8. plads, lå og kæmpede med et par nordmænd, men har fået sit livs oplevelse, og det er vi glade for, at vi kunne give ham. Så vi håber rigtig meget på, at I vil følge os hele sæsonen og glæder os til at komme tilbage igen, når vi er færdige med løbet her efter kl. 16. Tak skal I have. Altså jeg kunne så gå med til, at du ville kalde ham Carsten Rasmussen, fordi han kører jo en rød Peugeot, og det gør Carsten Rasmussen også, ikke? Og jeg vil sige 206'erne og 207'erne kan godt lide hinanden. Okay. Men derfra og så videre. Til at hedde Frederik? Ja. Den er svær. Den synes jeg.